I en tid med corona er der kommet ekstra fokus på pakkerejser. Men hvad er en pakkerejse egentlig? Det vil jeg gerne fortælle lidt mere om her. En pakkerejse består af to ud af følgende fire rejseydelser. 1. Passagerbefordring, altså fly eller færge. 2. Indkvartering, det kan være i form af hotelovernatning, autocamper. Det kan også være en lodge eller en anden type overnatning. Nummer 3. Udlejning af motoriseret køretøj, altså bil eller motorcykel. Eller 4. Anden turistmæssig ydelse. Det kan være i form af et event, men det skal altså være et formål med rejsen. Det kan for eksempel være, hvis man tager på en fodboldferie, hvor hele formålet det er at komme over og se en specifik fodboldkamp. Altså består en pakkerejse af for eksempel fly, billeje, fly, indkvartering, eller også kan det være bil og indkvartering, altså nogle af de her forskellige elementer. Det kan også være indkvartering og billeje, som jeg sagde tidligere, men det kan altså også være billeje og motorhome. Med en pakkerejse, der er du dækket gennem pakkerejseloven, og det betyder altså, at du trykker kalender tilbage. Fordi når du har en pakkerejse, så betyder det, at hvis et flyselskab for eksempel går konkurs, eller der kommer en askesky ind over Europa, eller at der kommer de her indrejse- og udrejserestriktioner, jamen så er du altså dækket med hele din rejse. Det betyder, at du trykker kalender tilbage og slap af, fordi vi har dig altså i hånden, og det er os, der sørger for at ombooke dig, eller sørge for, at du bliver refunderet for din mistede rejse. Så med en pakkerejse, jamen, så har du altså en rigtig god tryghed, og skal ikke bekymre dig om at kontakte online booking-platforme, som du måske har købt igennem, eller ligger slås med et flyselskab om at få dine penge retur, fordi vi har dig altså i hånden og klarer det hele for dig.